Så nu har vi vores definition af krumningen K. Den har vi defineret ud fra den enhedsvektor, der går i tangentens retning i det givne punkt. Og det her er i virkeligheden ikke en særlig praktisk måde at regne K ud på. Fordi normalt kender vi jo, vi kender jo normalt vektorfunktionen her. Så det kunne være rart at have en formel, der var lidt mere plug and play, end at skulle regne tangentens enhedsvektor ud, og så finde, hvordan den ændrer sig med hensyn til buelængden, osv. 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 Så det, vi har brug for, og det er jo det, vi gerne vil bevise, det er, at man kan finde k ved hjælp af følgende formel. At k er lige med accelerationsvektoren, prikket med hastighedsvektorens tværvektor, altså v-hat, og så divideret med længden af hastighedsvektoren i tredje. Det er den her formel her. Det er vores nøgleformel. Det er fedt. Det er den formel, vi gerne vil bevise. Og for at vi kan bevise den, så har vi lige brug for at forberede os lidt. Så der er sådan forskellige ting, som det kunne være meget rart at vide. Den ene ting, det er, at vi bruger jo hastighedsvektoren. Så lad os lige få tegnet den ind. Så nu, den går jo i samme retning som E. Så det er hastighedsvektoren, og den var jo lige med V gange, den her E-vektor her, hvor vores V, den er lige med ds, dt. Det har vi allerede snakket om en gang. Så skal vi skal også bruge dens hatvektor, altså dens tværvektor. Så den går i den her retning her. Og den er jo lige så lang som v, og den går i samme retning som e-hat. Så der må gælde, at v-hat, det må være lige med længden af v, og så gange med e-hat. Okay, så ved vi det. Godt nok. Så har vi jo accelerationsvektoren, den indgår også i den her formel. Og accelerationsvektoren, der tager man jo hastighedsvektoren og differentierer med hensyn til tiden. Så vi kommer garanteret til at skulle bruge noget med at differentiere med hensyn til tiden. Og heroppe i vores definition, der differentierer vi jo enhedsvektoren med hensyn til buelængden. Så det kunne være rart at knytte de to størrelser sammen. Så lad os gøre det. Så hvis jeg nu tager enhedsvektoren og differentierer med hensyn til tiden, ja, hvad er det egentlig? Enhedsvektoren, det er jo sådan set en funktion af buelængden, og buelængden er en funktion af tiden. Så hvis vi differentierer denne her med hensyn til tiden, så er det her faktisk en sammensat funktion. Så vi skal differentiere en sammensat funktion. Så der har jeg skrevet formlen op for differentiation af en sammensat funktion her. Og I er vant til at se den som den øverste form her. Altså man har en ydre funktion med en indre funktion indeni, og så differentierer man det. Og det er lige med den ydre funktions differentialkvotient, hvor den med hensyn til den indre funktion, så den indre funktion er indeni, ikke? Og så gange med den indre funktions differentialkvotient med hensyn til x. Det her kan man skrive som, altså det første her, det kan man skrive som dy dx, og det er så lige med det næste, det er så dy di, altså man differentierer den ydre med hensyn til den indre, og så ganger man med den indre funktions differentialkvotient med hensyn til x. De her to skrivemåder er ens. Jeg bruger den her skrivemåde her, så det bliver jo så de ds, og så gange med ds, dt. Og ds, dt, det er jo lige med v. Så det her, det er lige med v gange de, ds. Godt. Nu er jeg klar til at kunne bevise den her formel her. Det gør jeg i næste video.